Jeg hedder Mary, og jeg er 74 år gammel. Jeg har valgt personlig træning hos Fortius Fitness, fordi jeg vil have en personlig træner. Min ønske og mål var at blive stærkere og få lyst til at begynde at træne igen og forhåbentlig komme i form. Min opfattelse af min krop før forløbet var, at jeg var svag, og jeg følte mig ikke mig selv. Jeg kendte ikke min krop mere, og vidste ikke, hvad jeg kunne. For at ændre min livsstil har jeg trænet for cirka 3 år, men det var for en stykke tid siden. Det var mest spænding og roning. Med hensyn til min kost har jeg haft en fornuftig kost hele mit liv, men jeg har aldrig prøvet styrketræning tidligere. Før den her forløb, jeg har haft en enkelt gang med en personlig træner. Det var desværre ikke en god oplevelse. Jeg har følt mig fuldstændig banket bagefter. Min forløb hos Fortius Fitness har været over alle forventning. Jeg føler mig meget stærkere, jeg har mine muskler tilbage, og jeg kender min krop nu og ved, hvad det kan. Hele forløb har været fantastisk. Jeg har glædet mig til hver træningssession. Jeg er meget mere stærkere, jeg har mere energi og velvære i det daglige dag. Jeg har fået mine muskler tilbage, og det vigtigste er, at jeg kender min krop igen. Jeg kan godt anbefale personlig træning med Magnus. Vi havde mange sjove og gode diskussioner undervejs, og jeg var altid følt mig sikker med de opfordringer.